Jeg hedder Christoffer, og jeg er frivillig i Beredskabsstyrelsen Midtjylland. Jeg har en kommunal frivillig kontrakt. Jeg er her i Beredskabsstyrelsens øvelsesområde i Tinglev til en jordskælvsøvelse, hvor vi er i gang med at have indsat vores internationale Heavy User Team. Klokken er nu ved at være 6:30 om morgenen, og vi er på det her Site Alpha på vores Heavy User indsats. Som vi kan se heromme bag ved mig, så er der et parkeringshus, der er styrtet sammen, og i det her parkeringshus er der flere personer, der har været fanget. Vi har brugt natten siden i går kl. 8 på at, som vi kan se dernede, lave et hul i muren for at komme ind og få de tilskadekomne ud, der er derinde. De tilskadekomne, som vi har skulle have ud, har vi selvfølgelig behandlet derinde, før vi har kunne bringe dem videre til vores behandlingsplads. Og det har vi været i gang med i 2 skift, fordi klokken nu er ved at være, hvad den efterhånden er. Og den indsats, den fortsætter over et døgn nu i hvert fald. Vi er nu rykket herind i P-huset, som I kan se, der er biler rundt omkring os, hvor vi er i gang med en del af indsatsen. Herinde i bilen, der er her, der sidder en tilskadekommen, en figurant og venter på at blive udfriet. Grunden til, at der ikke er nogen, der arbejder her lige nu, det er, at alle etagedækkene er meget ustabile efter det jordskælv, der har været der. Så vi er i gang nedenunder med at få det her afstivet. Lige nu der sidder der et par folk og venter på at få materialerne til at få afstivet færdigt, så vi kan komme ind og lave frigørelsen i den her bil og få patienten ud. Jeg er frivillig her ved Beredskabsstyrelsen Midtjylland, fordi jeg får en masse faglige udfordringer ud af det. Udover de faglige udfordringer, så får jeg også nogle helt fantastiske muligheder for at få nogle oplevelser med mig. Blandt andet på indsatser, f.eks. i Bosnien eller øvelser på Grønland for den sags skyld, som man som regel ikke får ud af det. Derudover så får jeg mulighed for at få et lille afbræk fra min hverdag, hvor jeg studerer, og får også brugt mine evner som sygeplejestuderende på en helt anden måde og en anden sammenhæng, end jeg plejer.